Store succeser på handelsskolen i Ishøj er Simo-messer, hvor elever i 1. G får lov til at prøve kræfter med at opbygge og betjene deres egen salgsudstilling. I år havde 3 af eleverne fået den idé, at der skulle sælges tøj, og deres næste tanke var så at lade eleverne fra teknisk skole, skrædderafdelingen, lave tøjet og præsentere det på messen. Et af de store tilløbsstykker på handelsskolen Simo-messe i forrige uge var et modeshow med en masse tøj, som det i hvert fald ikke var noget problem at sælge. Det her, det er jo et meget flot show, I har lavet, og det ser også dyrt ud. Er det sådan noget tøj, som kommer til at ligge under juletræet i år, tror du? Ja, altså, de har solgt godt over for standen af derovre, det tror jeg. Det vil jeg da håbe, det kunne være sket, hvis vi kunne få solgt noget. Formålet med en Simo-messe er, at handelsskoleeleverne får en praktisk erfaring med opbygning af en udstilling samt med kundebetjening. Normalt er det firmaer som Matas, BR Legetøj og Fona, der lægger varer og udsmykning til. Men i år havde 3 elever fået den idé at sælge tøj, der var syet af teknisk skoles skrædderafdeling. Og så var det jo oplagt med et modeshow til at præsentere varerne. Den her messe er et sted, hvor vi skal lære, hvordan det er ude i erhvervslivet og arbejde og sælge tingene simpelthen. Og resten af vores klasse skulle have med Fona at gøre, og det var jo ikke lige os. Tøse, så vi blev enige med os selv om, at vi ville prøve at stable vores eget projekt på benene med at lave et samarbejde med teknisk skole. Det lyder så meget optimistisk, når man kaster sig ud i det. Har det været svært at få det til at fungere? Det har været hårdt i hvert fald. Rigtig hårdt. Der har været mange søvnløse nætter, hvor man har siddet og lavet alt muligt. Men det er så også et meget flot show, der er kommet ud af det, og en flot kollektion. Hvad har jeres rolle i det her været? Har I skulle styre de her skrædderelever? Nej, vi har holdt nogle møder, hvor vi har sagt, at hvad skal temaet være, og er der noget, der skulle gå igen. Så valgte vi så, at temaet det skulle være dyr, og så ville vi gerne have en røde farve i meget af vores tøj. Og så fik de simpelthen lov til at lave en kollektion ud af det. Men skal man have, som syer og som skrædder, skal man så have en inspiration? Skal der være et tema eller et eller andet for at gå ud og lave noget tøj? Nej, det behøver der ikke. Men det var nemmest i den her sammenhæng. Fordi de ligesom skulle bygge en stand op, og så skulle vi så være lidt reklame for dem. Og så for at det ligesom skulle hænge lidt sammen, så blev vi enige om at vælge et tema. Thank you.
arrangerer mange af de store, helt store modeshows, så er det sådan noget med, ja, det kan være alle mulige materialer, flamingo og stoltråd og sådan nogle ting. Kan man ikke blive fristet til at lave sådan nogle ting også, som skrædderelev, eller hvad I nu uddanner jer til? Det kan du tro. Man bliver altid... Man tager altid inspiration fra alle de steder, man nogle gange går, om det så er blade eller træer eller hverdagens trafik. Men det er også sådan, at de store modelskaber, de har to forskellige kollektioner. Det, der hedder couture, der er den finere skrædderi, og så det, der hedder prêt-à-porter, der er haute couturen, der drosser ned til hverdagsbrug. Og i det her tilfælde, så har vi så prøvet på at ramme en mellemting, hvor vi har kørt nogle sjove detaljer i vores catwalk, som vi ser her, og så prøvet på at drosse det ned i vores hverdagstøj. Hvor realistisk er det så? Er det sådan en opgave, som et tøjfirma, de vil komme og stille til jer for eksempel? Det kunne det være. Altså, det er jo nærmest det, der er meningen med den her messe, at det er en rigtig butik, som kommer og siger, at vi vil gerne syde det og det. Og det skal under det tema. Så det kunne det godt være. Har de så været lige så strenge, som en forretningsmand ville være, og sige, nej, det der, det går ikke, det må I simpelthen kassere, det må I tage på jeres gang? Nej. Vi har kørt vores eget show med hensyn til tøjet. Vi har fundet tema sammen, og så har vi syet det op, og så har vi leveret det. Og de har ikke skrottet noget af det. De har taget imod det hele. Men det, der så er det primære for jer, det er jo, at der kommer nogle kroner i kassen, og I kan gå ud og sælge. Er det ikke rigtigt? Jo. Vi er den eneste stand her på messen, der får lov til at sælge vores ting rigtigt, fordi det er noget, vi selv har lavet. Det vil sige, at I har allerede solgt nogle af de her ting? Allerede i går var der mange, der fik hængt ting til side, fordi det første er i dag, vi kan sælge ud af det. Folk, de blev faktisk helt vilde. Jeg blev overrasket. Hvad er det så, de går efter? Er det hverdagstøjet, eller er det de mere festlige ting? Det er de mere festlige ting. Nederdel med kanin og sådan noget, og læderbukser og sådan noget. Nu det her, det er jo en messe, og det er jo faktisk også en konkurrence, fordi her lidt senere i formiddag, der skal så kores en vinder af det her. Hvordan er jeres chancer der? Jeg tror ikke, vores chance er særlig god. Det tror jeg ikke. Hvorfor ikke det, når I nu har lavet sådan en flot show? Fordi en af dommerne havde overset vores stand. Hun troede ikke, det var en stand. Og så har hun ikke bedømt den. Det vil sige, at jeres stand er i virkeligheden selve modeshowet mere, end det er stand? Ja, det kan man jo godt sige, det er. Vi har... Det ved jeg ikke. Det er jo lidt, hun ikke har set den i hvert fald, fordi vi har jo gjort rigtig meget ud af det, ikke? Men hvad har I fået noget ud af det alligevel, selvom I ikke vinder? Ja, det synes jeg. For mig der er det sådan et livgildt nu. Så jeg ved, at jeg har fået masser ud af det, og det var det, jeg gerne ville. Hvad kan du bruge sådan noget her frem for nogle mere traditionelle fag, altså afsætning og økonomi og sådan noget, hvad man ellers tager på handelsskolen? Jamen altså, vi har jo arbejdet med alt, altså lige fra dekoration til økonomi og alt sådan noget, ikke? Så vi har jo lært noget i stort set alle fag. Kan man så klare sig ved at lave sådan nogle shows her og lave sådan nogle meget udadvendte ting, og så måske være lidt dårligere til matematikken, eller hvad det nu er? Det mener jeg jo selv, for jeg er ikke selv ret dygtig boglig, men jeg har virkelig mange kreative idéer og sådan noget, så det mener jeg helt bestemt, man godt kan. Man hører ofte bekymringer om unge mennesker, der ikke kan eller vil tage et selvstændigt ansvar. Men det er ikke en bekymring, som man deler her på Handelsskolen i Ishøj. Jamen det giver faktisk sig selv, fordi det ligger i ånden her på skolen, at vores elever, de bliver stillet nogle opgaver, som de absolut lever op til. Og i løbet af ganske få måneder, så har de en idé om, hvorfor de egentlig er her, netop for, de har en fremtid derude, og de tager vare på de ting, de skal. De tænker selvstændigt, og det er helt fantastisk. Men er det så en 180-graders vending for nogle af dem i forhold til folkeskolen, måske, hvor de er vant til at læreren dikterer det hele tiden, hvad de skal lave? Det er en meget stor omdrejning. Der er nogen, der har siddet på bagerste bænk i mange år og ikke sagt ret meget. Og de der, blandt andet de stille piger, dem forsøger vi at få frem i billeder. Når de først får lov, så er de næsten ikke til at styre. De kan godt. Nu, jeg kan forestille mig, at eleverne synes jo i hvert fald, det er spændende at lave noget praktisk. Men kunne man ikke frygte, at jo større kravet om det praktiske bliver, jo mindre bliver deres sådan rent faglige ballast? Nej, det vil være synd at sige. Fordi det er netop igennem det praktiske, at de finder ud af, at den boglige lærdom, den er slet ikke til at undvære. Så den ene ting tager den anden i hånden.
Men tidligere har det jo været sådan, at måske arbejdsgiverne i hvert fald meget kigget på nogle karakterer, der stod på et eksamenbevis. Hvad kan eleverne bruge sådan noget som det her for? Altså, nogle af dem får en præmie for det, men hvad kan de bruge i et projekt som det her? Kan de komme og vise det til deres kommende arbejdsgiver? Ja, altså en del af karaktererne ryger jo med ind i en merkantil karakter, og den viser de selvfølgelig de kommende arbejdsgivere. Men vi er da også i den lykkelige situation, at de har billeder, og de har opgaver herfra. Og det bringer de med ud, når de søger jobs. Men jeg vil også sige, at virksomhederne har været flinke til at komme og kigge med over skulderen, og har også snakket med en del elever. Og vi har der nogle elever, der allerede nu har fået en læreplads, så det er faktisk rigtig godt.